Hi Sam, welcome to a new video, Minecraft Survival. Yeah, we lastly do a L4 core video, not a level Sunday. You can post us another deal. So, yeah, let's go. So, it takes a level zombie for some soul. Ja, hvertfald nu, vi prøver at lave sådan den her farm der. Sådan automatisk, den sådan høfarm der er der, er også plantet potatoes i. Sådan også lidt af jern i. Og jeg skal op hen med. Jeg er rigtig glad for, at I godt kan lide det her content her. Og ja, den er Kise... No. Der finder jeg, hvad jeg har brug for den. Og jeg skal lade snakke igen, og bare... Shop. Så hvor er det der, og en stack, og bare væk med det. Det er sådan, det er, man kan få penge på den måde. Man kan få penge, du kan sælge tingene. Så det er først, vi starter med cirkløben. Det er to her. Jeg tror, jeg bare laver lige sådan en hurtig en der. Så lige... Ja, du ved bare. Bare var sådan, at han laver det hurtigt. Ja, så er vi færdige med Amina igen. Holy crap, jeg må se. Så ja. Jeg smider lidt det her i ovnen. Noget af det mest sikkert, efter jeg ved, der er ikke så meget kul i ovnen. Det skulle godt nok snart fikse. Hvad med ulaget er den, som kører på? Og lad os lige kigge herind. Så her. Kan jeg måske få det på den her. Så det andet sted skal jeg også have gået lige sammen. Så ja. Og det er sådan, ved jeg ikke rigtig, hvordan man slår af. Hvis vi skal det, så tager vi lige noget jord. Det får vi brug for.
forse scrivo. It's probably here up. There's no way any. Think I figured it out. Security there. Ah, oh, so it looks some more. So go to help. Penalty. Sono uno scherzio mi ha sembra che non si fa le ha sono gli attuali per chi ha
Den kommer til at være lidt ude. Så vi kommer til at få mange her også. Så ja. Måske kan jeg få 10 ekstra, hvis jeg har ressourcerne til at lave cirka, hvad? Down, down. Så der tænder lidt større. Det vil give lidt mening efter at sikre alt det sammen. Så jeg brug for lige jorden lige fjernet. Så der er sten her. Så er det der en stykke sten her i. Så skulle det komme herover. Du skal altid tjekke, når du laver en praksis om. Vi kan sikre resten af det pipesystem, du ved, ind i muren, som vi ikke rigtig kan gøre. Ja, sådan der, så vi gør det. Tænker. Så. Ja. Cirka. Næste video er Minecraft Survival, og så laver jeg det lidt med finere, så jeg finder snak. Så. Ja. Og så, hvis du er subscribe, men ikke har den bell aktiveret, så bare lige aktiver den. Det er hvad man så kalder det. Så. Ja, ha' en god dag og ses!